Hej, jeg vil gerne forklare, hvad parallelaksemetoden går ud på. Her har vi solen, og her har vi jorden, og heroppe der har vi en nær stjerne. For at måle afstanden d til en stjerne, skal man bruge parallelaksemetoden. Metoden kan dog kun bruges på afstande, der er mindre end 150 lysår. Man benytter den viden, at jorden bevæger sig rundt om solen på et år, og at afstanden fra jorden til solen er 149,6 milliarder kilometer. Altså den her afstand her. Parallelaksemetoden går ud på, at man måler afstanden til en stjerne på to forskellige årstider for at bestemme dens parallelakse. Det vil sige, at vi måler afstanden her, når jorden var her, og når jorden er her. Det vil sige, at hvis vi siger, at det er vinter her, så måler vi afstanden til stjernen, og så er der gået et halvt år, og så er det blevet sommer, og så måler vi også afstanden til stjernen her. Måler vi afstanden til en nærliggende stjerne på to forskellige årstider, f.eks. sommer og vinter, så vil det se ud som om, at stjernen har flyttet sig en lille smule i forhold til de baggrundsstjerner, der er lidt længere væk. Bevægelsen bevirker nemlig en lille forskydning af synsretningen, det vil sige en parallelakseforskydning. Her har vi en tegning over det, vi lige så før. Og da den her trekant her er retvinklet, og den her trekant her er retvinklet, så får vi, at sinus til parallelakse er lig med 149,6 gange 10 kilometer divideret med d. Eller at afstanden d er lig med 149,6 gange 10 divideret med sinus til parallelaksen er lig med afstanden. Afstanden fra solen til stjernen har stor betydning for parallelaksen, som vi skal se. Nu prøver jeg at rykke, det var ikke den. Prøver at rykke solen tættere på stjernen. Vi kan godt se, at jo tættere solen kommer på stjernen, jo større bliver vinklen heroppe. Prøver vi at tage den helt tilbage igen, så er vinklen ikke så stor. Jordens bane om solen har også stor betydning for parallelaksen, i det at vinklen bliver større, jo længere væk jorden kommer fra solen. Det skal vi se. Nu gør vi jordens bane større om solen. Nu vil jeg godt se, at aksen her, eller vinklen, bliver større, end hvis den var meget tæt på solen.